huske, at der er galt min film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis jeg liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I også det. Og så her. Jeg har ikke mere med på egen film. Bare lige ned ad trappen. Og så skal man lige passe på, at man ikke falder ned ad trappen. Sådan her. Så er jeg på vej ud. I den flydende kulde, bare så I ved det. Og der er ikke den bus, der kommer der. Desværre var det ikke den bus, jeg skulle med. Sådan der.